Det her er Human Nature, og hvad I ser her er et kunstbrænd. Trygt under vandet svømmer havskildpadden rundt i dens vante miljø. Men som tiderne er skiftet, er dens hjem efterhånden blevet forvandlet til en stor skraldespand. Plastik og affald, det ses overalt i vores verdenshave og på vores strande. Hvis alle kunne bidrage til det ekstra til klimaet, så kunne vi sikkert finde en løsning på problemet. Men som mange andre problemer er penge også en barriere her. En barriere, som er en prop på klimaproblemerne, og som forhindrer, at vandet igen kan rende klart i vores syv verdenshave.